Hej, velkommen til Blindberg. I dag skal jeg vise jer vores slagtenklipper til ATV. Denne slagtenklipper er til dig, der fx er professionel eller hobbylandbruger, plantageejer eller har behov for at slå mellemstore arealer eller steder, hvor du ikke kan komme ind med en traktor, som fx mindre skovstier. Den har en arbejdsbredde på 115,5 cm, og så kan den justeres i klippehøjden mellem 17 og helt op til 70 mm. Denne slagleklipper er en meget kraftig og helt igennem solid slagleklipper, der er jo fremstillet i kraftige plader og har en flot pulverkeret finish. Maskinen er fra fabrikken monteret med 28 kraftige hammerslagler, der hver vejer 350 gram. Det giver en større slagkraft end f.eks. Y-slagler, som maskinen også er kompatibel med. De fleste af vores slagleklipper kan køre med to typer slagler. Y-slaglen og hammerslaglen. Y-slagler kræver mindre kraft og hviler mindre luft op, hvilket giver et pænt klipperesultat ved klipning af f.eks. græs og stort ukrudt. Y-slagler er også mindre påvirkelige over for stenen end hammerslagler, og så kan de vendes om. Har du til gengæld en mark med kraftig krat eller mange ture, så anbefaler vi, at du bruger hammerslagler. Hammerslaglen har større slagkraft, hvilket gør den mere anvendelig til krat og større bevoksning, men til gengæld så er den mere overfølsom over for sten end f.eks. Y-slaglen. Y-slagler medfølger ikke, men kan selvfølgelig købes hos os. Slagleklipperne er udstyret med hjul, der kan monteres enten på siden eller bag på maskinen, så maskinens samlede arbejdsbredde kan tilpasses til arbejdsforholdene. Desuden så kan trækstangen justeres, hvilket gør, at maskinen kan køre for skudt i forhold til ATV'en, så du nemmere kan komme tæt på f.eks. din hegnspæle. Hjulene kan nemt og hurtigt løftes eller sænkes ved hjælp af de to spindler. Og så kan slaglerne nemt skiftes, hvis du skulle være så uheldig at knække en. Motoren er en stærk 420 kubik motor, der er udstyret med elstart. Denne slagleklipper kræver en ATV på størrelse med vores Lindhardt 300 eller større, samt et standard kuglekobling på 50 mm.